Godmorgen alle sammen. Godt at se, I kommer så mange. Vi er deroppe på dagens program, så vi kører hjem igen. Ah, du er gæst. Hvor er vejret? Vi har taget mark 8. I morgen har vi taget af programmet og sat på i dag. Det er Vindebymarken herinde. Fordi at i morgen der har vi ikke særlig mange timer, og jeg vil næsten våge at påstå, at alle går på bisballen i morgen. Så derfor så har vi taget næsten, vi lige har lidt. Der er kommet tre nye marker til ud over nummer 8, der også er i brug nu. I er nødt til lige at sige, hvor I går hen, så vi ved, hvor I er, for I skal have en gul vest med på alle markerne. Så hvad hedder det nu? Begynd at finde ud af, hvor I vil hen af på markerne, og så god jagt derude. Jeg kommer ned igennem der, hvor finder jeg den til efter? Jo. Er det? Så er det 6. Kan du se den? Nej, det er fint. Hvor mange har I fundet af dem? Jeg tror, vi er oppe på par 30 nu. Så. Og vi var godt klar over, der var et eller andet på vej. Jeg havde det sådan på mavefornemmelse, da vi startede hele, at vi finder en skat på den tur her. Jeg har altså ikke lige set, jeg har set, du var bisball eller på den mark i går. Det er fedt. Yes, har vores lille ven kørt efter stenen, eller? Ja, han er på vej efter stenen.
Jamen, vi står herude, lidt uden for Vindeby, på vores stævne, anden dag lørdag, og har også været et stort felt på 1,5 x 1,5 meter, hvor to deltagere har fundet en dirhamskat. En dirhamskat, det er en arabisk mønt fra starten af vores tidsregning, og lige nu der er vi i gang med at afsøge det i samarbejde med Pastor Min på over i Nykøbing. Skatten lige nu, på nuværende tidspunkt, den rummer 30 dirhamklip, det vil sige ikke hele dirham, men fragmenter af hele mønter, som man har brugt til betaling. Dengang der havde man ikke kroner, øre og hvad hedder det nu, skillinger, men der brugte man værdien i sølvet til at handle med. Og det er et af de steder, vi har fundet, hvor man enten har gravet ned, eller så har der været en handelsplads lige hvor vi står, eller i nærheden af. Jan, ja, uger lige efter skatte, hvordan foregår det? Jamen, vi har vores detektor med, som kan søge efter metaller, alle slags metaller i jorden. Der kan vi søge ned til en 20-25-30 cm dybde og få besked i ørene, hvad vi har fundet nogle metaller. Så. Og så har du været heldig i går og finde en skat? Ja, vi var to gutter, der gik på en mark herude ved Vejleby, og så lige pludselig kom der et godt signal, og vi fandt et stykke af en dirham, en meget gammel mønt. Og da vi så gik lidt i området, så begyndte der at dukke flere og flere op. Da vi nåede op på 10-15 stykker, ringede vi til René for at sige til, at vi havde menet nok, at vi havde fundet en skat. Og så spærrede vi området af og gik i gang med en lidt mere minøs søgning, og så fandt vi, ja, sidst på dagen havde vi op til, vi havde 60 stykker af dirham. Forskellige fragmenter og halve og kvarte. Så jo, det var både held og dygtighed, vil vi sige. Har I så nogen anelse om, hvor meget værdi de står i? Overhovedet ikke. Det vil jeg ikke. Ingen idé. Men det har været en artikelig dengang. Har det været svært at tabe så mange penge, eller lægge dem ned, eller hvad man nu har gjort. Man ved jo ikke rigtig, hvad de har gjort, hvorfor de lige pludselig dukker op på en mark. Du var med i går til at finde den skat, som vi hørte om lige før. Det må være sjovere, at man finder noget, når man er ude at søge. Det var et rent adrenalinsus, det vil jeg love dig. Ja. Regner I så med, at I får noget ud af det? Eller? Jamen, der kommer jo nok en damefest, du søger på et tidspunkt, om 3-4-5 år, eller hvor lang tid der går, ikke? Men, ja. Hvor lang tid har du så været med til at søge her? Jeg har søgt siden 1993, ja. Så vi har gået et par år. Svært at holde det smørrede grin tilbage. jeg tror, der er en mønt. Lige her. En helt anden slags. Den skat, vi har fundet, den er fantastisk, og det kom jo også ligesom ud af ingenting. Lige pludselig så kom der mere og mere op, og man kunne se, at der var nogen, der stod med hænderne op nede i hjørnet af marken. Så der sådan lidt, så jeg tænkte, vi må nok hælde ned og se, at der er noget, der rører sig dernede, og det er jo fantastisk. Der var en skat, og det er jo, jeg vil sige, nu er jeg jo i, som sagt, jeg skal ligesom være med i alle vejene, fordi jeg er formand for Nationale Kultur og Danmark. Så jeg skal ligesom være med både i detektorafdelingen, fossilafdelingen, stenafdelingen, kunst og så videre, det afdeling, alt hvad vi har inde, fordi vi er jo mange forskellige ting. Ikke? Og vi kan jo også se bare her for de her ture, vi har haft herude, selvom folk de har fundet en stor skat, så er der også nogen, der ligesom, når de går derude med deres detektor, finder en sten eller to eller ti for denne sags skyld, og tager med hjem her tilbage, og så får dem vist frem og spørger, om det er noget. Og der er måske 10 af tingene, der ikke er noget. Der er måske så 2 af tingene, der er noget imellem de her ting her, hvis der er 12 ting, lad os sige det sådan. Men det betyder ikke, at der ikke har været noget. Så ved vi, at der har været noget derude. Og det kan have været en resteplads med nogle stenalderfolk, der har gået indenfra moserne af, eller om de er, så de er gået ud fra moserne af, og så ud til havet om vinteren, fordi moserne fryser til om vinteren, så de kunne ikke jage det inden, så de blev nødt til at trække ud til vandet. Og så den lange march, de har lavet.
der har det jo haft en, ligesom vi har restepladser rundt omkring på motorvejene, når vi lige holder pause en gang. Det har de jo også haft. Og så har de jo siddet sted og haft deres flintegenstande med, eller lavet flint, og de har jaget. Og så har de efterladt sig nogle genstande, og det er så de genstande, vi også finder ude på marken, når vi går ud med vores detektor herude. Alt rundt omkring med små enkelte genstande. Nogle gange finder vi meget, meget store plamager, hvor vi så finder ud af, at der har lavet en boplads her. Så er vi næsten sikre på, at der har været en boplads, når vi begynder ligesom at hive meget op på samme sted. Ikke? Og det er fint, når folk kommer hjem, altså med, selvom de kun har 12 genstande med, og der er to af dem, der er noget, fordi så er vi ligesom ved at være, men så ved vi, at der er noget derude. Ikke? Så kan man ligesom søge i det område, ligesom finde, er der mere at komme efter, eller skal vi længere ud. Ikke?